Hej, mit navn er Philip, jeg kommer fra Fullrate. Min kollega vil guide dig igennem denne video. Hvis du synes, instruktionerne går for hurtigt, kan du altid spole eller sætte videoen på pause. Rigtig god fornøjelse. Et trådløst netværk giver dig mulighed for at være på internettet fra et hvilket som helst rum i dit hjem. Den trådløse bredbåndsforbindelse, som din router udsender, kan du blive forstyrret eller helt blokeret af forskellige forhold hjemme hos dig. Du skal være opmærksom på, at trådløse sendere har en begrænset rækkevidde, og det er derfor ikke er sikkert, at signalet kan dække hele dit hjem. Forsøg derfor altid at placere din router så centralt som muligt i det område, hvor du gerne vil gå på internet. Sæt også gerne routeren højt, på f.eks. et bord eller en hylde. Din trådløse router sender på frekvensen 2,4 GHz. Denne frekvens bruges også af meget andet trådløst udstyr. Trådløse telefoner, babyalarmer og andre trådløse enheder, der i nogle tilfælde kan forstyrre dit trådløse internetsignal og få det til at virke ustabilt. For at løse problemet, kan du prøve at slukke for andet trådløst udstyr, f.eks. telefon og printer, et for et, eller flytte det længere væk for at finde ud af, hvilket udstyr, der skaber problemet. Alle elektroniske apparater udsender elektromagnetiske stråler. Strålerne fra andre apparater kan forstyrre hinanden. Du skal derfor altid placere din router minimum en meter fra andre elektroniske apparater, som TV, forstærkere, DVD-afspillere og lignende. Metal kan også blokere det trådløse signal. Det er derfor ikke en god idé at placere routeren i nærheden af møbler i metal eller andre større metalgenstande. Heller ikke bag vægge med armeret beton. God fornøjelse med din bredbåndsforbindelse.